Velkommen til den her video. Jeg ligner et lig, men det er helt okay på grund af, jeg skal til at gøre mig klar, fordi at jeg skal til gala. Og jeg kan godt afsløre for jer, at jeg har ikke nogen partner. Det betyder bare, at vi skal gøre os endnu lækre i dag. Men i dag, der skal jeg hen på min skole, skal vi til afterparty. Jeg har set min gala-kjole på TikTok, den hopper jeg i lidt senere. Jeg har haft så meget tøjkrise, og jeg troede engang, jeg ville have den hvid på. Men det er den, jeg ender med, men så har jeg et andet outfit på til afterparty. Jeg føler, at jeg har travlt. Sorry, mit hår er så lidt klamt. Jeg har været bad. Nu vil jeg lægge min makeup og stoppe med at snakke og komme i gang med den her video. Okay, jeg ser lidt crazy ud, og jeg mangler at lave mine læber, men det laver jeg først sådan der tæt på, at jeg skal gå. Og så vil jeg fjerne det her fra mine øjne, når min mascara tørrer. Og så vil jeg glatte mit hår. Nu har jeg sat mig for at glatte mit hår, som pt. Er lidt crusty musty. Jeg havde lang tid besluttet mig for, at jeg gerne ville krølle mit hår, men jeg ved ikke, hvad der skete. Det bliver bare lidt for meget, føler jeg. Det eneste er bare, min udkroning er så slem pt. Det er lidt irriterende. Så jeg vil bare hurtigt lige glatte det lidt. Jeg ved ikke helt, om jeg skal sådan der køre det helt, eller om jeg skal gøre, som jeg plejer, og give det lidt volumen foran. Jeg skal gå om små 20 minutter. Jeg har købt noget undertøj, fordi hvis jeg har set på TikTok, at det er en kjole, som er helt hvid, så jeg købte nogle underbukser, som meget gerne ikke burde kunne ses igennem. Nu vil jeg skifte, så vende tilbage. Jeg bliver nødt til at stå sådan her, fordi jeg har taget deo under armene. Jeg er nervøs. Jeg har valgt ikke at tage høje hæle på, hvilket mange har gjort. Jeg tager lige sokker på, det der fast også. Men I kan se, jeg har jo en kridhvid kjole på. Det er lidt problematisk, når man gerne vil drikke lidt alkohol og fest, ikke? Shit. Det her er mine sko. Fuck, dem her er ikke renset. Jeg skulle gå nu. Så. Nu er nogenlunde klar. Tiden gik rigtig hurtigt. Men lad os go. Det regner. Josun er der. Og nu skal vi ind, og jeg tror, vi er de allersidste. Vi er de allersidste. Laurits er blevet klippet, og han er pinligt berørt. Det ser varmt ud. Emil, du kan godt lige fyre dit outfit. Jus, kan du lige vise outfittet? Wow! Men vi får taget billeder af, det var meget akavet. Det foregår stadig i baggrunden. Det foregår stadig i baggrunden. Kan det ikke også give sådan en som mig? Jo, er du klar til at give den til dig slet ikke? Hvad var det? Vi er inde i salen halv nu, og det der bliver spist noget sådan noget mærkeligt mad. Okay, vi sidder og ser nogle videoer nu, og man kan ikke høre noget. Han jo så prøvet at tage billeder af mig. Hej bloggen. Hej bloggen. Stav bloggen. Stav bloggen.
orange, all black, matching with Helena. Se! Er det ikke mega godt? Og Helena, hun ser brændt godt ud. On a whole nother level. Okay, metroerne virker ikke, så der er kaos. Nu gider min kamera ikke fokusere, men vi walker very fast. Så ja, let's go. Vi fandt lige gutterne, der spiser mad inden. De kom før os. De kom før os, så metroen virker åbenbart igen. Nu smutter vi op. After party. Toilet break. Vi gør os lige flotte. Ja. Okay, venner. Vi er hjemme. Kan jeg sige hej til Lauren? Hallo igen. YouTube bor lige ved siden af, så vi kommer hjem på 5 minutter, hvor de andre de står sikkert og venter på en metro. Jeg vil bare sige tak, fordi I så med den her video. I skal huske at like, subscribe og trykke på klokken. Alt det der, og så ses vi forhåbentlig i min næste video.